Indtil videre har landene været ude af stand til at få klimaaftalerne til at holde. De fleste lande forlod for eksempel anden runde af forhandlingerne om Kyoto-protokollen. Siden da har øvrige aftaler været frivillige og midlertidige. Forhandlingerne i Paris skal være en chance for at opnå en ny slags aftale. En række lande og flere miljøorganisationer er for en aftale, der forpligter landene til at fremsætte nye løfter hvert femte år. Det betyder, at landene ikke vil være nødt til at genforhandle en ny aftale hver femte år, men vil kunne udskifte deres eksisterende løfter med nogle nye og mere ambitiøse. En sådan aftale ville ovenikøbet kunne vare i årtier, til målet med at undgå de farlige klimaændringer var nået. Men hvordan vil man kunne få landene til at gennemføre det, de har lovet? Landene har indtil nu indgået flere forskellige klimaaftaler. De er desværre faldet til jorden indtil videre. Det kan til dels skyldes, at der ikke har været nogen formel proces til at påpege forskellen mellem de klimaforanstaltninger, der er blevet iværksat til dato, og hvad der har været behov for. Grundlæggende set er landene hvert år blevet enige om, at de må gøre en større indsats. Det kan være ved at ændre sig. Før konferencen i Paris er landene blevet enige om på forhånd at indsende deres nationale bidrag, deres løfter. Og de har bedt FN udarbejde en rapport forud for konferencen, der måler den samlede betydning af samtlige bidrag. Landene har dog afvist, at FN skal foretage en gennemgang af de enkelte løfter om bidrag. En sådan gennemgang kunne måske have fået landene til at tage deres løfter om bidrag mere seriøst. På den anden side ville en sådan gennemgang i deres optik kunne bringe deres nationale suverænitet i fare. Det vil blive vanskeligt at kontrollere, om landene rent faktisk lever op til det, de lover, hvis ikke de måler og indberetter deres udledning. Industrilandene skal allerede i dag indberette deres udledning hvert år til FN. FN gennemgår indberetningerne og aflægger besøg i landene. Til sammenligning skal udviklingslandene kun indberette deres udledning hvert fjerde år, og der stilles ikke krav om, at deres indberetninger skal være ført ajour. I realiteten har nogle af udviklingslandene ikke indberettet deres udledning siden 2005. Hvis man ifølge en ny Paris-aftale lægger op til, at de fattigere lande skal indberette deres udledning hvert år, vil nogen helt sikkert forvente økonomisk hjælp til det. Øvrige former for overvågning er spørgsmål landene imellem. En måde er at opfordre industrilandene til at yde mere hjælp til klimatiltag på, kunne være at give dem lov til at holde øje med, hvordan pengene bruges. Omvendt kan udviklingslandene være interesserede i at undersøge, om de penge, de modtager, er nye tildelinger eller overflyttet fra eksisterende ulandsbistand. Denne form for kontrol er dog et følsomt emne og vil kun blive hilst velkommen, hvis der fra starten er gensidig tillid. En stor beslutning, der skal tages i Paris, er, om de løfter, landene afgiver, skal være juridisk bindende eller ej. Der er både fordele og ulemper ved de forskellige muligheder. Løfterne kunne gøres juridisk bindende under international ret. Det er en effektiv mulighed, som vil kunne indebære en potentiel straf, hvis landene ikke opfyldte deres løfter. En sådan trussel vil dog også kunne virke afskrækkende på landene. I mange lande vil det desuden kræve parlamentarisk godkendelse, hvilket kan være en stor udfordring. En ligeledes effektiv mulighed kunne være at gøre løfterne juridisk bindende i forhold til national lov. I så fald vil man formentlig kunne undgå udsigten til internationale sanktioner. Alternativt kunne løfterne være frivillige. Det vil gøre det unødvendigt med parlamentarisk godkendelse af Paris-aftalen. Men hvis løfterne er frivillige, vil der formentlig være brug for detaljerede regler for at sikre, at de bliver gennemført. Ellers kan det være vanskeligt at se præcist, hvilke mål man lovede at opfylde, hvordan de kunne måles og om de er opfyldt.